Nej, jeg er lige død. Hvad foregår der? Nej, ikke det her. Nej, lava. Jeg kan ikke mere. Please stop. Ej, stop det der. Ej, du skal ikke slå mig. Er du en fucking retarderet møgunge? Jamen, det lægger også. Altså, kom on. Jeg gider ikke det her mere. Vent. Har du sat fucking ild til mit hus? Nej. Du er helt væk. Skal jeg smadre dig med min fucking pickaxe? Spiller Minecraft, det gør fucking nas. Jeg sætter dig på plads med min fucking pickaxe. Du kan sende en fucking messenger besked til min fax. Ring mig op og sig okay tak for kaffe. Jeg sætter ild med lava til dine 2 personers der bolig. Skriger løbende væk, sig tag det roligt. Men det er umuligt, for hakken kalder bro. Vi ved jo alle så godt, hvem der er en pro-gamer. Hvem der sidder herinde er en in-game taber. Vi ved også godt, det ikke er guld, som der hakker sig selv. Prøv at fatte det, eller så tiden ihjel. Behøver ikke et fucking kompas til at finde vej. Vi kan godt se, du er en Steve man, en lille splice med en lille rej. Nej, hvad er det for noget? Jeg bygger imens hakken den går stykker. Jeg er en form for telt, man slår lortet vi med plukker. Og fundet guld, diamanter, armor. Du kan kalde mig Mrs. Armor. Ja, mine hakkeevner, de er bare store. Men jeg har bare et enkelt problem. Jeg kan ikke hakke de der sten. Min hakke, den er gået i stykker. Jeg ved ikke om det er mig, men jeg ved ikke om jeg frygter at der er nogen, der skulle komme. Jeg ved ikke om jeg kan se en eller anden form for ånd. En eller anden form for tilstrøm. Og at jeg kan se den komme. Jeg kan se en zombie ude i det fjerne. Den er lige så meget fucking jern. Lige så meget jern, som jeg selv besidder. Du sidder sikkert derhjemme og tuller. Fordi dit Minecraft ikke kan download. Men bro, ærgerligt, det er bare sort show. Håber du bliver smadret af en village farm. Nej, det var ikke så smart, fordi at jeg bygger. Imens hakken den går i stykker. Jeg er en form for telt, man slår lortet vi med plukker. Og fundet guld, diamanter, armor. Du kan kalde mig Mrs. Armor. Vil du ikke nok genopbygge den der netherportal, så jeg ikke sidder fast herinde? Hallo, vil du ikke nok det? Ej, tusind tak. Skal vi så ikke bare være gode venner igen? Nej. Jo. Nej, du skal lade være med det der. Må jeg også godt få diamanterne? Ej, det var godt nok sødt af dig. Tusind tak for det.